Ja, Henrik Nølby Lyng. Ja, god aften. Det er fra Fredagsavisens billedlotteri. Hvad for noget småtteri? Fredagsavisens billedlotteri, Danmarks Radio. Hvad pokker? Jeg troede, der var mig, der ringede op, når vi skulle snakke. Vi er gæster. Tillykke, Henriksen. Vi skulle sige ja, det er ikke mig, der har fødselsdag. Det er madammen. Hun har ikke tid. Hun laver kaffe. Ja. Hører de slet ikke radio, her, Henriksen? Nej, vi har huset fuld af gæster. Jamen, billedlotteriet, de har vundet. Datamaskinen siger, at de har en plade. De har vundet, af Henriksen. Har jeg vundet en plade? Jamen, jeg har slet ikke gættet noget endnu. Jamen, Henriksen, de skal ikke gætte noget nu. Det er et helt andet spil, det her. Billedlotteriet, det er forbi. De har vundet. Jamen, det er jeg ikke med i, det der. Jeg er kun med i det der gætten vind. Eller det. Kan det så ikke være noget, deres koner har sendt ind? Øjeblik. Ja, sådan kan det jo gå. Hallo? Ja. Jo, der er god nok. Det er hende, der har vundet. Men hun har ikke tid til at gætte nu. Hun har fødselsdag. Hun laver kaffe. Ja. Men hun skal heller ikke gætte noget nu. Ja. Hun er færdig. Hun har vundet. Vi sender bare præmien. Fint. Hvad er præmien? Ja, så ved de jo heller ikke det. Men præmien, det er en halv gris. Hvad for noget? Ja, en halv gris. Det er jo en fin præmie. Synes I ikke? En gris? En halv. Lige til at putte i køleren. Køleren? Ja. På bilen? Nej. Sig mig, er I egentlig klar over, at der er mindre end 50 meter fra hvor der, hvor jeg opholder mig, er mere end 800 svin? Og så en halv? Jamen, Jeg tror sgu, der er nogen, der laver tosser med mutter her i telefonen. De siger, hun har vundet en halv gris. Herr Henriksen. En halv? Det er sgu købmandens Jørgen, der laver nummer med os. Ja, hallo? Ja, hallo? Ja, herr Henriksen. Ja, hallo? Ja, er det hele... Vi lige... Det hele er i orden. Ja, den er god, Jørgen. Den er god. Ja. Ej, men det er Danmarks Radio. Ja, fint. Vi sender præmien, og de kan selv se efter i radioprogrammet. Ja, fint. Den er god. Det er altså rigtigt nok. Programmet er rigtigt nok. Ja. Vi er lige blevet enige om, at I ikke er rigtig klogere.